gengæld, så går det altså rigtig godt her på boksevæggen. Wow, sindssygt. Det har vi aldrig set før. Fantastisk! Woo! Fantastisk! Det er første gang, vi nogensinde har set det sidste program i Wildbowl, og det er første gang, der tager boksevæggen. Det er godt nok. Ej, var det godt nok? Flyvende stil der. Det er flyvende kineser. Det er jo ligesom at se en Jackie Chan-film. Det må man sige. Specielt det sidste. Det er en boksevæg, det var altså imponerende. Det, ja, det var det altså godt nok. Men han har også selvtilliden i orden, og han tror på det. Oh shit! Ja, du skal bare give slip. Så kan du slip. Sådan der. Perfekt. Hold da ferie. Har du nu holdt fast i mig, Simon? Prøv lige at se et nakkeslag, han får der til sidst. Og til seerne derhjemme, hold nu godt fast. Stil kaffen fra jer. 1 minut og 35 sekunder. Det er der løv. Sådan. Perfekt. Godt kæmpe, Jum. Ja. Er der stadigvæk ild i røveren, eller hvad? Ja, den blev lige slukket der. Hvad? Tredje bold. Hvordan var det? Ah, det var hårdt. Men det var fedt. Rigtig fedt. Jeg er Kani. Jeg er fra Kurdistan. Jeg er rigtig, rigtig klodset, og jeg er skide nervøs. Og jeg har sommerfugl og elefanter i maven, som tramper over det hele. Jeg er Kani, den tørste skøre kurder. Jeg er skide nervøs, men jeg klarer den. Til gengæld så har hun jo altså skærmtjekket, som Jesdorf Pedersen skulle lige så sige. Der var sindssygt, man. Der var energi bag den udbasonering. Og masser af mudder. Det var lige præcis så latterligt gennemført, som man kunne overhovedet både håbe på. Helvede, det er mudder! Ja, det er godt gættet. Og kvik pige også. Ja. Yes, op med bukserne og ned. Ja, det er en god plan, det der. Det der er hendes force her, det er den eksplosion, hun går ud på kuglerne på. Men det er en bang, dynamo. Bang, bang. Så er der røv. Ja, det er en god crawlstil, hun kører. Så er der røv. Så er det boksevæggen. Yes, det gik rigtig godt. En god mavepuster. Nu ser det altså ud, som om hun har noget hvidt minke i hovedet. Du ser altså... Der er noget galt, hun er bleg. Jeg kan bare klare det her. Ja, det kan du nemlig, Kenny. Ingen plan whatsoever, man. Prøv at se der, man. En gang halv over første kugle kommer hun. Jamen, jeg er klar. Husk nu at holde fast. Husk nu at holde fast. Hvad sker der, man? Der er total fejl på. Ryger man ikke ned i baderingen, så er det altså op på den her platform her, før tiden den kan stoppe. Og hun kan ikke rigtig komme op. Få nu røven med dig. Du er over 5 minutter indtil videre. Du er faktisk det tætteste på 6, vi nogensinde har set her. Altså, goofy de arme, det her. Der fik vi den 5 minutter og 58 sekunder. Sådan, Kenny. Celebrate, man. Hvordan gik det med nervøsiteten? Det værste, jeg kunne så ikke mærke den. Men jeg tror, det var klodsigheden, der kom ind. Så er vi tilbage hos de svenske og norske tosser. Ej! Og se en idiot, mand. Fejl på, mand. Helt off. Det er rent bailando, så gør det. Det var en god hole-in-one, den der. Ja, det må man sige. Ja, det er næsten bare dumt. Det er helt ude af skide. Det kan jo kun være nordmand. Og der har vi Monkey Boy med det gode hår. Lisa! Sæt tæt på. Ja. Og det er altså et fedt nummer, vi ser billeder til her. Masser af fart på de svenske og norske deltagere. Man har jo lyst til at stå på en pizza med en farverig drink i hånden til det nummer der. Ja, ja, ja. Hej, jeg hedder Kirsten. Jeg er 26 år, er politikvinde. Og i dag vil jeg tæve jer alle sammen ud af banen. Sådan her. Wipeout! Killer de killer! Der kan man da snakke om at det der, det skal nok, give rigtig meget street cred næste gang, du står med et AKA 81 medlem og skal snakke ham til rette. Siger klokken er 9.42, du er anholdt, og så lige det der blink med øjnene og den åbne mund. Præcis. Om ikke andet, så er det der en... hvis jeg endelig skal stoppes for at køre for stærk, så må der gerne være henne. I den tilstand der, bare ligge i mudder og... Ja. Eller hvad? Jo, jamen jeg er med. Er det helt skævt, altså, det jeg siger? Jeg følger dig 100%. Nå, det er godt. Tak for det. Generelt politi i mudder. Lad os få noget mere af det. Specielt hvis det er de kvindelige af slagsen. Generelt bare blondiner i mudder. Super. Men nu skal vi se vores dejlige politikvinde på vej hen til boksevæggen. De har jo kamptræning inden for politiet. Ja. Lad os se, hvor godt det er gået.
Det er jo ligesom at gå igennem en demonstration nede ved det gamle ungdomshus. Præcis. Indtil videre skal hun bare forbi den slippe lige. Det er hun faktisk der. Sådan der. Det er godt gået. Hun må altså gå videre nu. Men hun nåede lige at få ind på snudskaftet. Det var dejligt at se. Jeg tipper hende her til at komme til tredje kugle. Nej, jeg ser hende. En, to og tre. Det var flot. Tredje kugle. Lidt tung røven her politikvinde at være. Undskyld, jeg siger det, ikke? Ja, jo. Ikke meget fremdrift. Nej, du har ret. Du har ret. Så er der altså op og få fat i den lille trekant, og så hen i hullet. Hvad siger du? Jeg forklarer bare, hvordan afslutningen er. Hen og have fat i trekant, og så ned i hullet. Jeg synes bare, vi skal sige, at hvis hun klarer den her, så er hun helt sikkert med til andet heat indtil videre, så ligger hun på lige over 2 minutter. Kom så. Der vi ja, husk at lukke munden. Sådan der. Kirsten Pihl, direkte fra det danske politi. 2 minutter og 23 sekunder. Tillykke, du er med til andet heat. Her kommer Michael. Jeg er jo slagter til daglig, og har tænkt mig at slagte dem alle sammen. Så her kommer The Pig Killer! Her er Pig Killer! Så skal der slagtes! Hvad er det for et slagtertype, vi er med der? Min slagter, det er en stor, fed mand, der hedder Bækker konstant. Det er en sport. Det er en sportsfyr. Er det vegetarslagteren, der er på rugbybanen her? Og prøv her. Det er det samme igen og igen. De røde kugler, de skal tages i en linje. Det skal ikke tage sådan 1-2-1-2. Men slagteren, han er på benene, og det er faktisk en udmærket tid indtil videre på vej hen til boksevæggen. Kom så, slagter Carl. Ja, hvad gør vi så her? Nu skal du passe på, at du ikke selv bliver slagtet. Det gjorde du, så lad os tilbage igen. Forfra, ellers er det hen forbi den stiplede linje, hvis du skal komme hen i mål. Det kommer du der. Den gæve slagter, pig killeren. 1, 2, 3, og farvel. Lad os lige se, det er langsomt. Den er så god. Der ved han jo slet ikke, hvad han laver. Det tror jeg faktisk ikke, han vidste allerede, da han råbte. Det er mig, der er pigkiller. Det går aldrig godt, det der. Det går aldrig godt. Har du set det før? Nej, men det kunne man se allerede der. Han har ellers masser af gejst i sit udtryk. Der er intet speed på ham, og jeg kan sige, at... Det er simpelthen planlægning. Michael, han kan ikke komme med. Han har en tid, det hedder 2 minutter og 55 sekunder, desværre lige ude for de 4 bedste danskere. Hjem til slagteriet igen, hjem til finkerne, hjem til leverpostejen, hjem til bacon, hjem til pølserne, hjem til roastbeefen, hjem til grisetungerne, hjem til biksemaden. Det har du prøvet før, hva'? Det var det, jeg spiste til frokost. Det var så første heat. Vi er nu nede på at have 4 danskere, 4 svenskere og 4 nordmænd videre, som skal kæmpe i andet heat, nemlig sweeperen. Og derfra så er det altså de 2 bedste for hvert land, der går videre til tredje heat. Danskerne, vi skal se på sweeperen, er banandrengen Ahmed og vores Sydney lookalike Kitte. Videre er også politikvinden Kirsten og oceaneren med lidt ild bag i. Jum! De 8 norske og svenske deltagere har også været i action. Fra Norge skal vi blandt andre hilse på den smørfisende og slæske fitnessfyr Mads og på modefyren med løvegarnet Kim Chris. Og blandt svenskerne der skal vi hilse på trokfyr med trokkergarnet Isak og den kvapsige pokerspiller Adam. Lige om lidt er vi tilbage med masser af action. Det er med kort øjeblik. Velkommen tilbage til Wipeouts andet heat, hvor de 12 deltagere, der stadig er med i kapløbet, bliver sat ud af spillet en efter en. Og da sweeperens lange arm konstant stiger i hastighed og højde, bliver det ikke just nemmere at holde næsen i sky. De første 2 fra hver nation, der ryger bølgerne, er færdige. Resten går videre til kvalmekarusellen. Og som altid er der 5.000 kroner i bonus til den, der holder hovedet oven vandet længst. Vi glæder os som sædvanligt til at se sweeperen i fuld aktion. Det er jo altså der, hvor at de fleste mennesker de får et par på hatten. Det var man sige. Du er i hvert fald brækket på benene til videre. De 4 danskere, de 4 nordmænd og de 4 svenskere, vi skal se på sweeperen, er fra Danmark. Banansælgeren fra Aarhus, Ahmed, der jo ligner René Dif på en brik. Og så har vi vores Sydney-klon, Gita. Videre er også den kvindelige betjent Kirsten. Sidst, men ikke mindst, den aarhusianske raket, Jum. Fra Norge skal vi blandt andet hilse på den slæske fitnessfyr Mads og på modefyr med løvegarnet Kim Chris.
Så skal vi i gang med sweeperen. Og Martin, det er de fire bedste danskere, fire bedste nordmænd og fire bedste svenskere, der står her. Det er det nemlig for Danmark. Det er Jum, det er Gitte, det er Kirsten og det er Ahmed. Hop, siger det. Hop, siger det. Sådan der. Og det er jo altså den version af sweeperen, der har... Nej. Hvad sker der for Kirsten, mand? Hun er op igen, hun er op igen. Ved du hvad? Der er fart på allerede her, der. Hun røg ned igen, op igen. Sådan der. Det ser godt ud for vores politikvinde. Hvis du kan holde den stil, så vinder hun 5.000 kroner. Det er nemlig lige præcis det, der er til vinder af sweeperen. Og man skal jo passe på, at det er godt for desværre. Vores Gitte røg, og det, hun fik altså en skalle på vej ned her i det danske flag. Gitte, hun er nede, så er der tre danskere tilbage. Og der røg en... Nej, en nordmand. Sådan. 1-0. Sådan, det er en salto, der virkelig vinder noget. Det er jo sådan, at...